og velkommen til Spanjova i pomfritkrydderi. Jeg har fået et spørgsmål fra fucking X. Han har spurgt, kan du også lide mænd? Nej, men siden han siger også, så betyder det vel nok, at han også selv kan. Så jeg ved ikke helt, det er lidt ulækkert. Han spørger mig, om der måske er lidt bøjs. Og så har jeg fået et spørgsmål fra Nikolaj Petersen. Ja, han spørger om, hvad mit yndlingshold i fodbold er. Og der har jeg bare at sige til det, at det er Tottenham! Jeg har altid holdt med Tottenham. Og specielt Adebayor. Han er sindssyg. En gang i 2008, der vandt han en Ballon d'Or fra Sydafrikas bedste spiller. Ja. Og historien for, hvorfor jeg godt kan lide Adebayor, og min lillebror han samler på fodboldkort. Den allerførste pakke han åbnede, den bedste han fik, det var Adebayor fra Tottenham. Ligesom der har jeg holdt med Tottenham, men hej!